Ja, velkommen her til Andersens lille køkkenskole. Vi befinder os i øjeblikket nede på Filippinerne, og de forskellige opskrifter, jeg laver, er med de lokale råvarer. Det er ikke det samme som derhjemme. Det er bare lidt anderledes, men jeg håber, at vi får et produkt, som svarer til det, som vi kender, måske endda lidt bedre. Vi skal lave tomatketchup, hjemmelavet tomatketchup. Jeg er i gang med at lave noget til en dansker, som har en internetshop herude, som sælger danske råvarer til danskere herude. Har lavet marcipanbrød og kransekager. Skal lave noget chokolade. Og nu altså tomatketchup, og vi skal også lave hjemmelavet senap senere. Så lad os gå i gang her med en hjemmelavet ketchup. Hvad har vi i gang i? Vi har nogle lokale tomater. Normalt så bruger jeg jo italienske stilletomater, som vi får i Danmark. Det kan vi ikke få hernede. Det er i hvert fald meget svært. Så jeg bruger sådan nogle lokale tomater her, som er ganske udmærket. Og dem har jeg så hakket op her. Vi skal bruge nogle syrlige æbler. Det vil jeg også godt få herude. Så er der peberfrugter. Peberfrugter herude er normalt meget dyre, men de har sådan nogle lokale nogen, som er sådan, i sådan en form som den her. Dem har vi også choppet op. Jeg bruger lidt almindelig løg og lidt hvide sitavløg. Rødløgene herude er ikke så store, som vi kender dem, men de er meget delikate i smagen. Så dem bruger jeg halvt af hver. Og så lidt rørsukker, og jeg kommer også lidt tomatpuré i, for som sagt, så er tomaterne ikke så smagsfulde, som vi normalt kender dem. Så jeg kommer altså lidt tomatpuré i også. Lidt æbleeddike kommer vi også. Så jeg har hakket det op her, og så kommer vi simpelthen det hele op i gryden her. Så det starter vi med her. Rørsukkeren gør jo det, at den får tomaternes sødme lidt bedre frem. Så det er kloge tomater. Og så kommer en lille smule stødt kanel og lidt nælker, stødt nælker hedder det jo, kommer jeg også lige lidt i. Sætter vi det over, og så får det lov til at koge en times tid, og så kigger vi på det herfra. Så har tomaterne kogt en times tid, og det ser så sådan her ud. Har jeg kommet dem op i en blender, hvor de skal blendes. Og så kommer vi det igennem en sigte, og så kommer det til at se sådan her ud. Så kommer det tilbage i gryden igen, og så reducerer vi det til at have det passende konsistens. Der kan man undervejs komme en lille smule på en tallerken og sætte det i køleskabet, og så se om det har den rigtige konsistens. Men vi kommer tilbage igen. Ja, så er tomatpuréen blendet og er kommet op på glas her, og den er jo fin.